til at rode, I vinder 4-0 på hjemmebane over Næstved i den sidste kamp i sæsonen, men det ender jo desværre ikke med oprykning. Hvad er indtrykkene lige her, lige efter kampen er slut? Det er selvfølgelig lidt en tom følelse, vi har. Altså, vi ved, det er vores egen skyld. Vi starter ikke sæsonen godt ud, som vi skulle, men vi slutter med et brag, og jeg tror, det er det, vi tager med, selvom det er en tom følelse, vi står tilbage med. Ja, for det bliver en god kamp i dag. Altså, I spiller en rigtig god kamp. Det er ikke mig og Næstved, de er på bolden. I dominerer kampen totalt og vinder som sagt også 4-0. Det er vel noget af det, der trods alt giver lidt glæde i dag. Ja, det gør det 100%. Altså, vi går ud med en indstilling om, at vi har et lille håb, men altså, vi bare skal ud og skrue mål, og så afslutter sæsonen rigtig godt, og det gør vi som sagt med en 4-0 i dag. Og nu bliver det som sagt til første division næste sæson. Hvad kommer det til at betyde for AaB, tror du, og for dig også som spiller? Det er jo lidt svært at sige. Altså, der er mange, der har kontraktudløb nu her i AaB. Man står for nogle store valg, om man skal hjælpe AaB at komme op i kvindeligaen igen, eller om man skal selv videre. Der er mange, der ikke ved det, og det er en stor beslutning, man skal tage. Ja, så ved jeg, sådan en dag som i dag, der bliver der jo afskedet med en del spillere, der er nogen, der skal siges farvel til osv. Også, hvad bliver det for en dag her bagefter? Jamen, det bliver super specielt. Altså, i aften der har vi afslutningsfest, og vi har arrangementer, hvor trænerne har noget at sige, og spillerne har noget at sige, og så siger vi også desværre tak til Claus, som har været en rigtig god træner for os i den her sæson. Hvad tænker du selv? Fordi jeg tænker jo, når jeg ser på dig som spiller, at du vil godt kunne begå dig på højere niveau end første division. Altså, hvad tænker du selv om den situation, der venter nu, når du skal kigge frem mod næste sæson? Jamen, det er super svært. Jeg har mange blandede følelser, og tankerne kører selvfølgelig rundt. Jeg er super glad for AaB og pigerne, og har været glad for Claus, men man skal også tænke på sig selv, og det skal jeg finde ud af, hvad der skal ske. Ja, for vi ved også med jer, at det er jo, I spiller jo mest, fordi I synes, det er fedt, og I gerne vil spille fodbold, og I spiller på det her niveau, høje niveau, som gensidige kvindeligaen jo også er, som I har været en del af. Men der er også noget økonomi i det. Altså, er der noget økonomi sådan for dig fremadrettet, hvis man kigger på næste sæson? Ja, det er det 100%. Altså, jeg har jo haft en pædagogmedhjælper i den her sæson samtidig, og det har også taget super hårdt på mig, at jeg skal være begge steder. Så selvfølgelig spiller økonomien også en stor rolle i det her, og vi ved, at AaB ikke er der endnu, desværre. Tak skal du have. Selv tak.